var du så lav? Sidder du væk fra din computer eller? Hvad? Siger du meget lav? Nå, men jeg kan godt lide rykke mikrofonen. Så kan jeg bare snakke højere. Så igennem hele videoen sidder Lukas bare: kan I høre mig nu? Hvem er det, der sidder ved at give en anden blowjob? Lad os give mig det. Gud, hvor skal du være så nederen egentlig? Are you ready? Okay, ham der er bedst til engelsk skal læse. Knud, du går bare i gang. Don't use no clip. Don't use physics gun or gravity gun is allowed. Hvad betyder don't? Eller hvad er don't i forkortelse? Okay, flashlight is allowed to use. Be careful, jump scares everywhere. Horror game mode is recommended to play this map. Have fun! Thank you! Okay, så kan jeg lige være rundt og så sammen og gøre sådan der. Det er nemlig til der. Okay, hvad skete der ved at trykke på den her? Ja, vi slukkede lyset så ret meget. Nu falder vi. Loft. Men lige på mig. Tjek loftet. Vi måtte ikke bruge flashlight. Nå. Ja. Jeg kan ikke rigtig se noget. Så. Ja, det måtte vi også gøre. Det var da heldigt nok. Nej. Hvor fedt. Tak for indvildt. Nå, den blå kan vi ikke komme. Jeg lader ikke komme igennem den her. Hvad? Voilà. Hey, der hænger en mand. Hallo, der er noget her, vi kan udlægge. Det er en pinata. Jeg har udlagt noget herinde, kom. Der falder slik ud af ham. Kom nu. Jeg har reserve crowbar, hvis jeg... hvorfor smadrer den her? Vent. Hvad fanden er det? Hallo. Hvem er det, der er flashlight til? Mig. Hvem er det, der skriger? Det er Knud. Wow, Illuminati confirmed. Wow, der ligger sådan en død anime. Fucking jumpscare, man. Jeg så mig selv i spejlet. Det var... så vender jeg mig om, så står Lukas der bare. The ladder is missing wooden planks. Find. Vi skal finde nogle wood planks. Jeg har fundet nogen. Morgen. Jeg har fundet en stak. Det er præcis. Creepy. Ej, hvor er jeg smuk egentlig. Kom nu, find nogle wood planks. Mange mangler vi. Der ligger et dødt lige her. Oh no. Ej, hvor var det bare forudsigeligt. Der står en mand herovre. Hvad er det? Vi kan bruge ham til at slukke branden med. Er du okay? Du bliver han nakket. Wow! Hej. Wow. Slå den i øjet. Hårdt over. Har I set, hvad der står på væggen over? Fuck. Vi bliver nødt til at op ned i det hul. Vi kan ikke gå tilbage. Vi skal tilbage til nøglen. Ja, der var den famøse. Hej, Slendermand. Hvad er det, du bare se komme? Ikke sprint. Nej. Den kommer ikke igen. Kom. Nu? Nej. Nå. Kommer vi bare tilbage til sådan faktisk okay, almindeligt kontor? Oh, you need to find 3 books to open the door. 3 books. Det er ikke engang selve spillet, der er horror map. Det der er horror ved det her, det er når printer løber tør for blik. Dong, dong, dong! Bare vi smider alt ned i skuffen, vi overhovedet kan. Eat this, goddammit, eat it! Jeg har ikke taget noget. Skuffen af. Nå, jamen, så er det sgu nok den, jeg kan skubbe den af. Læg den dog ned i, hvorfor? Jeg skal prøve at smide den her medicinting ned i. Åbn skubben. Hvorfor bliver den der fucking bog ved mig at blive kastet ud? Vi må ikke have den. Hey, der ligger den der bogen ting her. Hvad? Og bogen falder også ud. Hvorfor bliver hun ved med at smide tingene ud? Hey, jeg har fjernet en dør. What? Ej, for helvede, Lasse. Jeg må gerne bruge gravity gun, så jeg er ikke... Det er ikke det der, det er dørene, din... Ja, det der, det er en physics gun. Ja, det er ikke en gravity gun, du har på. Det der, det er ikke rævligt godt. Han er fjernet der. Kan man ikke undo? Jeg ved det ikke, så det er nok ikke vigtigt, at man... Ikke håbe, at det var den dør, vi skulle igennem. prøv lige, 2 skotter. Prøv lige, fuck af med den stol. Jeg tager stolen. Jeg ruller nok. No! Sådan der, fuckers! hey, wow. Wow, kunne du blive ved med at stå og trykke på den?
Åbenbart, der falder fortællet. What the fuck, du er? Hvad fuck er det her? Hvad fanden er det? Hey, det er et håndtag til en smitterskuffe. Skrider du, hvad er der, din lorte dørs? Jeg er genial, mand. Jeg håber ikke, vi skal ud af den anden dør i hvert fald. Det var noget lort. Nu kan jeg så ikke få bogen ind. Så skulle vi sikkert have været ud af den her dør. Stoler op i hjørnet, da. Det er mig. Du fik nok af den, så jeg tænkte. Jeg kunne altså godt forestille mig, at der kommer en bog, har et eller andet med den her printer-ting at gøre. Fuck, nu er jeg i en dåse. Oh, ah, hey, fuck af med dig. Og den der tynde, jeg fandt op i den øverste skuff. No blik. Shit, Knud. Jeg ved sgu da ikke, det var det, du også tænkte på. Der sker noget. Og hvad så printeren en bog, eller hvad? Ja. Fik du, jeg fik bare lige syg frame cap. Så kommer der lige en bog mere. Og det er jo ikke random, at den bare kommer wow. Op. Wow! Så kommer der bare en grå bog. Kan du det? Nej. Ah, sådan vi har intet med den der dør. Jeg vidste, hvad jeg lavede fra starten af. Hold kæft, hvor er jeg klog. Det var fedt godt. Wow! Blue screen of death. Nej! Give me damn food. Give me damn food. Hey, der ligger en kvinde der. I am hungry. Okay. Give me food. Så. Wow, shit! Fuck, nu er hvad var det, der så fritter? Dø! Shit. Det kan være, at en af os skal ofre os selv nede i spikesene. Okay. Yep. Yes. Jeg har ikke lagt mærke til, at der er en svævebane henover. Det. Yeah, you know. Hun er stadig sulten. Do not come, og så kom der en sted, ligesom sæd. Ja, det er klart. Jeg tror, han er meget liderlig, ham japaneren, der lavede det. Små animatøser, og så sæd. Kan vi skubbe ham? Kig opad, kig opad, kig opad, opad, opad! Kom, vi skal videre. Der er køkken. Hun har melon. Hun vil have melon. Der står på underteksten af det der fjernsyn. Du har melon. Du skal have okay. Banan. Det var en joke, jeg kan forstå. Hvor er I på vej hen med den der vandmelon? Jeg har det til hende. Nå. Nå, jeg har så ikke set, hun var væk. Hun var i luften, der gav en vandmelon. Endnu en elevator, der garanteret ikke dur. Jeg vil med. Nu tror jeg. En kling. Det lød bedre. Jeg er også bare fucking brain drop lige nu. Escape your dream part. Wow. Igen? Nå. Og der er ikke en par to. Hvad er det der udenfor? Der er ikke nogen spil på flere jumpscares. Made by Airman.